Hej igen. Som jeg lovede dig sidste gang, så vil jeg fortælle lidt om en oplevelse, jeg har haft med at komme i gang med motion, det vil sige at løbe. Man siger jo, at motion det skulle være så sundt, og det er måden, man taber sig på. Og da jeg ligesom gik i gang med det her projekt Nyt Liv, så skulle jeg jo selvfølgelig også dyrke noget motion. Og det giver selvfølgelig fin mening alle sammen, men da jeg ligesom kom i gang, så jeg kunne aldrig løbe mere end 200-300 meter eller sådan noget. Så begyndte jeg simpelthen at få så ondt i mine skinneben, og ikke bare sådan øm og træt og pyldret, fordi man nu bare en gang var for fed og ikke kunne løbe. Altså simpelthen smerte. Og der snakkede jeg så med min læge, og han sagde, at jeg skulle lade være med at løbe. Og det skulle jeg, fordi at min krop, den vejede så meget, at det var simpelthen det, der belastede mine skinneben for meget. Og det synes jeg, det var lidt paradoksalt, at her får man at vide, at du skal dyrke motion. Og så kan man ikke, fordi at man kunne. Det var jo ikke, fordi jeg skulle ud og løbe maratonløb, og jeg forsøgte også at løbe helt stille og roligt, og altså simpelthen skåne så meget, som jeg overhovedet kunne. Og det duede bare ikke. Jeg snakkede også med en fysioterapeut. Jeg snakkede faktisk med 2, for det ikke skal være løgn. Og svaret det var det samme, at det var skinnebensbetændelse, og det kunne man ikke gøre noget ved. Så jeg skulle bare lade være. Jeg skulle så cykle, sagde de. Fordi det belaster både knæ og skinneben mindst muligt, men stadigvæk giver en god workout og godt for kredsløbet og alt det her. Men hvis der er noget, jeg bare ikke synes er overdrevet morsomt, så er det altså cykel. Men løb har jeg i mine yngre dage egentlig synes, det var meget sjovt. Der har også løbet flere 10 km og 11 km løb. Så det vil jeg bare gerne i gang med igen. Fordi hvis man nu finder en motionsform, man trods alt synes er sjov, så tror jeg også, det er lidt nemmere at få sig selv slæbt afsted. Så det var selvfølgelig lidt bedrøvende at høre, at man skulle lade være med at løbe, fordi det var det, jeg gerne ville, for ligesom også at tabe mig. Så snakkede jeg med en god veninde, jeg har, som også er fysioterapeut, men hun bor 60-70 kilometer væk, så det er ikke sådan en, jeg render på hver dag. Hun har lige været på kursus i sådan noget akupunktur, og da jeg fortalte hende, hvad det var, jeg gerne ville, og hvad det var, jeg havde ondt og sådan noget, så siger hun, det er ikke noget problem. Det kunne hun faktisk slet ikke forstå, at både lægen og de andre fysioterapeuter havde sagt, at jeg skulle være med at løbe, fordi hvis det bare var skinnebensbetændelse, det kunne man sagtens gøre noget ved akupunktur. Og det gode ved det var, at hvis man gjorde det rigtigt, jamen, så var virkningen formentlig også blivende. Og jeg tænkte, det lyder næsten for godt til at være sandt, så jeg vidste ikke helt, om jeg skulle turde tro på det. Men jeg tog op til hende en aften, og jeg fik sat en masse nåle i benene. Det var faktisk ikke ret mange, og det gjorde heller ikke ondt. Det gør akupunktur jo ikke. Og hun sagde så, at jeg skulle bare have cirka 3 behandlinger, og dem skulle jeg bare have inden for 12-14 dage. Og så fik jeg 2 øvelser, jeg skulle lave, og det var sådan nogle simple nogle, jeg kunne sidde og lave med fødderne under skrivebordet, mens jeg var på arbejde. Så det var faktisk bare det, sagde hun. Jeg skulle så starte lidt blidt ud med ligesom at løbe. Altså jeg skulle ikke lige starte med at løbe et maratonløb og så videre, men det synes min kondi bestemt heller ikke, jeg skulle, fordi det overraskede mig lidt, at det var kroppen, der sagde fra, før konditallet gjorde. Fordi mit kondital, det har altid været en helt anden talskala, end man normalt måler sådan en i, at den har været jævnt meget minus. Så det tror jeg, det er alle overvægtige, de kan genkende til det, at der skal ikke ret meget til, før man sveder som et svin, og man nærmest ikke kan få vejret. Men jeg tog ned i fitnesscenteret, og jeg prøvede ligesom lidt på løbebåndet, og lige så kunne jeg så se, okay, førhen der kunne jeg løbe 300 meter, før det simpelthen bare gjorde naller. Og jeg så måtte stoppe der. Første gang efter jeg havde fået akupunktur, der kunne jeg måske løbe 900 meter eller sådan noget, før det bare sådan begyndte. Jeg kunne mærke det, så stoppede jeg selvfølgelig, for jeg skulle også ligesom lytte til kroppen. Og det var bare super positivt, at der har jeg lige tredoblet min løbeevne. 900 meter lyder selvfølgelig ikke meget for en kaneret løber, og det er det jo måske som sådan heller ikke.
men det er ret meget, hvis man aldrig har kunnet løbe over 300 meter, fordi skader har stoppet dig. Og det er jo selvfølgelig ikke det, jeg er interesseret i nu, at få skader. Så jeg stoppede, og så ringede jeg til hende dagen efter, så siger hun, at det var det helt rigtige at gøre, og hvis jeg ellers stopper, inden det begynder at gøre ondt, jamen, så er der ikke noget vejen for, at jeg venter 2 dage og prøver at løbe igen, og 2 dage efter, der kunne jeg lige pludselig løbe 1100 meter, og så var jeg jo jublende glad. Tænkte jeg nogensinde skulle komme til at løbe over 1 kilometer. Og så tog jeg op til hende igen og fik nogle nye nåle i, og jamen vupti, lige pludselig så har jeg til løbet 1500 meter, så hed den 2 kilometer, 3 kilometer. Ja, her i den her uge, der har jeg så sat personlig rekord. Jeg har løbet 4 kilometer. Tiden kan måske godt forbedres en lille smule. Jeg løb 4 kilometer på, jeg tror det var 27 minutter og 43 sekunder. Men det er da trods alt bedre at kan løbe langt og have pulsen op et godt stykke tid, end det er at kan spunse afsted i 300 meter. Så er det jo helt overstået på et halvt minut. Så jeg vil helt klart anbefale andre, hvis de har en lignende situation, at med ondt i benene og skinnebetændelse, prøv det akupunktur der. Man kan have holdninger om det der lidt alternativ, der kan man synes, hvad man vil, men jeg har 2 gange i mit liv fået akupunktur. Og det engang det har været for skinnebetændelse, og det virker med det samme. Det er fuldstændig smertefrit, og det er som regel ret billigt, og virkningen er kæmpestor. Jeg skulle have 3 behandlinger, det er det, hvad jeg har fået, og ja, nu kan jeg løbe 4 kilometer, og sidste gang, der var der altså ikke smerterne, der stoppede mig. Der var det konditallet. Så der er bestemt noget at arbejde med, det er det, jeg gerne vil, og det er super spændende at løbe, synes jeg. Og det er endda på trods af, at jeg stadigvæk er meget overvægtig, og det går hårdt ud over skillebenene og knæene. Men pointen er bare, prøv akupunktur, hvis du har et lignende problem. Og så ellers bare komme i gang. Det er pisse over i starten, men det er faktisk ret sjovt, når man først kommer i gang. Og det er endnu federe, hver gang man slår sin egen rekord, så prøv det.